sker dem i deres kranjehuler. Kigger du for langt til sender de deres eget kugler. Kugle dans i en regn af mul. Omvendte buler får du midt i dit hul. Du prøver at løbe da de kom. De havde kanon i hver deres hånd. Ser du åndeligt bånd. Den slags der kommer når pistolen den er red hot. Efterlader røde spor fra Nørrebro til Gentoft. Er stoppet med at tænke på hvem der vil. Hvem der har den længste køber. Hvem der har en sikker vest. Hele lortet det skulle brænde da de holdt deres lille fest. Midt på Nørrebro der panerne de lavede deres manifest. Så man skal passe på hvem der træder hen. Er der skilt under trøjen. Er det en af dem igen.